det mønster, jeg ser i alle mulige sammenhænge, jeg er inde i, hvor folk de er ved at starte noget og kan ikke forstå, at det ikke virker osv., den brøler, som de fleste begår, det er, at de sidder og grundforsker alt for længe. 80% grundforskning og 20% salg. Man skal som regel sælge, før man er færdig med at udvikle. Selv for pokker, for det salg, det gør simpelthen, at du meget, meget hurtigt bliver færdig med din grundforskning og træffer de rigtige beslutninger om, hvordan de her sammenhænge skal fungere. Man skal simpelthen ud og vise, at man er der. Ud til verden. Og det er også det, du selv gerne vil i sidste ende. Det er bare meget ofte set, at man er for tilbageholdende venner. Det skal være lidt bedre, lidt finere, lidt. Men man bliver aldrig 100% færdig. Så det, man skal hellere bare ud på banen. Det er nok det vigtigste, jeg ser. Og du fortalte i starten, da vi startede med at snakke, at da du var lille, var du meget tilbageholdende og observerende. Men hvordan kom du så ud i marken og fik produkterne solgt? Jamen, det var ganske banalt. I de tempi, hvor jeg i min opvækst oplever noget, jeg er god til, det er, når man brænder igennem og slår ud med armene og kommer over den der dørsalgsskræk for at vise, at man er her. Og jeg tror faktisk på, at det, jeg er og det, jeg kan og det, jeg har med mig, jeg enten vil sælge eller fortælle dig, det er faktisk interessant nok. Det dørtrin skal man lære at springe over, og det gjorde jeg personligt. Allerførst hos Slagter Stig, mit allerførste job, hvor jeg fik succeser på Kommandanten, og i årstiderne termer, der var der også blandet en ganske stor portion krudtet brænder, og vi skal altså bare se at få det til at virke nu, fordi det kostede altså penge at være her hver dag, så vi skulle også få den op at flyve. Så vi havde i de første år i årstiden, der havde vi meget, meget, meget travlt med at få bygget virksomheden op, så den kunne, så den også var bæredygtig økonomisk. Så der er du også presset til simpelthen at hoppe over dørtrinet og vise, du er der. For et år siden startede vi årstiderne Angro. Det er egentlig helt forfra, nyt website og nye kollegaer, nye forretningsmodel, nyt sortiment, nyt marked, nye kunder, ny logistik og hele balladen. Og få det til at virke i en kæde, eller når du laver en... På et tidspunkt lavede et forlag. Vi startede også årstiderne i Sverige, og vi har lavet mange forskellige nye ting, og jeg kan se, det er det samme hver gang. Hvis du tror, du kan tegne et billede og sige, sådan her vil vi gerne have det, og det bestiller vi ude i byen. Altså slår en stilling op og ansætter nogle kollegaer, og så må de bare... Så skal man tro om igen. Det er det samme hver gang. Det er det samme hårde arbejde. Det er det samme, du laver altid tre meget store fejl i en startup, og der skal du skynde dig at lave dem om. Og så er det samme mønster, der gentager sig igen og igen og igen. Det kunne være et tro på, hvad det er, kunderne vil have i dialogen med dig. Kan du tage gruelig fejl i et noget så basic som den rigtige supply chain? I et setup, det skal virkelig virke sådan, så både kvaliteten og kunderne synes det samme. Det kunne være de mennesker, du skal arbejde sammen med, og det er jo ikke nødvendigvis, fordi der er noget galt med dem. Der er noget måske galt med dem kombineret med ideen, eller med dig kombineret med dem. Så der kan du også tage gruelig fejl. Så det er alle mulige typer problematikker, der retter sig. Men det, vi har lært ved at prøve at starte noget igen og igen, det er at være meget, meget vågne, og så lave tingene om, når de ikke virker. Meget hurtigt, på den gode måde, så man får bevaret en god fremdrift og en lødig måde at agere på som virksomhed. Jo, de forskellige priser, vi får, vi var jo bekendt med, at der var en vis opmærksomhed omkring det vi gik og lavede. Så når du får priser oveni, så føler du dig selvfølgelig privilegeret. Men det er ikke noget, der har gjort udslettelig indtryk på os. Eller ikke på mig personligt i hvert fald. Sådan opfatter jeg det ikke. Det er sådan mere alt den succes, der i forvejen er ved at se, at vi sælger flere og flere kasser, og der er positive beskrivelser i pressen konstant, og faktisk
overvældende mange om, at det vi gør, det er det rigtige, og så videre, så videre. Så at der kommer en e-handelspris, eller en food award, eller noget andet oveni, det er enormt privilegeret at kunne være så heldig og være en del af det, men det er ikke noget, der sådan ændrer på noget i hverdagen. I får både foodprisen, som du siger, og e-handelsprisen. Det vil sige, at I får en pris i vidt forskellige retninger. Er det det, I kan? Er det at blande de her to vidt forskellige genrer sammen? Ja, og det er jo egentlig også det, vi... Altså, rigtig mange virksomheder, idéer, menneskelige kompetencer arbejder meget fokuseret på én ting i den her lean globaliserede verden. Og vi har altid sagt, at vi vil gerne så langt ud i plovfuren som muligt og sætte frøet, og også være den, der giver det til den med kniven i hånden. Altså, det vil sige at have fat i hele kæden, og det er dybest set det, vi kalder jordforbindelse. Og det giver måske samtidig også et billede af, at alle de mange forskellige kompetencer, der er inde i årstiderne, eller vores nysgerrige individer, gør det... i hverdagen naturligt at arbejde meget, meget bredt. Og det vil sige, at jeg den ene dag kan jeg holde foredrag om branding eller om fremtidens webløsninger på engelsk, hvor jeg så dagen efter holder et foredrag om biodynamik for biodynamikere. Og det er måske bare noget, årstiderne evner, og jeg er ved Gud ikke den eneste. Vi er efterhånden rigtig mange i årstiden, der tænker sådan på kryds og tværs af brancher, af fokusområder. Og det er egentlig det, der skaber jordforbindelsen, tror jeg. Det ligger naturligt i det, vi laver, at kunne vinde en e-handelspris, samtidig med, at vi ved enormt meget om biodynamik. Det tror jeg bare ligger naturligt i blodet på os, som en meget nysgerrig virksomhed, der favner bredt. Bør man tænke i de baner, hvis man selv har en drøm om at starte en virksomhed? Jeg tror, den ud fra sådan en top 1000 liste på, hvor svære forretningsmodeller du kan skrue sammen, der også kan tjene penge, så ligger vi altså ikke op i top 100. Måske også med baggrund i, at vi er meget diverse, mangfoldige osv. De fleste hurtige virksomheder, de er meget smalle og fokuserede osv. De måske også mere søgende efter ånd end os, fordi hos den brede, der vil ånden i højere grad være der. Så jeg vil ikke sige, at man kan lære af det, hvis man vil lave forretning, men hvis man vil have mening, så skal man kigge den vej, af min overbevisning. Det er noget af det, der gør mit liv interessant for mig selv at leve. Det er, at vi er inde i mange forskellige sammenhænge.